Velkommen til Matrix Bedste Miner, sæson 4, og vi er i Nether. Jeg har besøg af Zack IMC, vores tredobbelte vinder, og inde i den her cobblestone ting har vi Trash Guy. Så det er super. Det er det der. Yay. Og Og hvorfor er vi netter? det er vi fordi at vi synes nu har vi kørt 3 sæsoner i en almindelig cave, og tja, det begyndte sgu at blive lidt kedeligt. Vi tænkte vi trænger til nogle forandringer, så vi kører Nether style, og vi har så kun 2 ting der kan give point i den her sæson. Og det er Nether Quartz og Glowstone. Og Nether Quartz giver 1 point, og Glowstone giver 2 point. Og vi har Dune med som tilskuer, så ja, hvad mere er der vel ikke at sige, er der? På ingen måde. Det er Ved ikke. tidsgrænsen. Det er Tidsgrænsen, pissegodt. 20 minutter. 20 minutter til de af jer, der ikke har set det her før. Så vi siger 3, 2, 1, go! Jeg skulle drikke min potion, det havde jeg glemt. Og ja, det skal jeg Yes, og jeg startede ud med at gå ind i noget ild. Pissegodt. Det wow, kæmpe dækspark. Jeg kan mærke, Jeg fik også. jeg ikke vinder det her, fordi jeg er på min værber. 10. Ja, altså jeg Du fik bruger det rigtig meget, Saki. gigalax. Jeg tror ikke, jeg vinder. Så er det bare Soul trash. Tank gav ikke noget, vel? Eller hvad den hed? Nej, Soul Tank er nej. bug A. Ja, det er sat med rum. Der kan man stå der Oh! og... Okay, ja, ikke den bedste start, men Hold nu. Masse trash. Hygger Oh, du dig oh my god, der? oh my god, lad Over. væk. Ej, det tør jeg ikke, det der. Hvorfor var det, jeg var så smart at arrangere det her, når jeg ved, at min bærbar er lort, når det kommer til recording? Især Nether. Jeg kan virkelig ikke lide det. Altså, jeg kan Nej, altså jeg får gigalag spikes i Nether. Det gør helt ondt at se på. Så er det Tror bare jeg. Saki. Ikke? Og der er sådan en kæmpe med cube. Desværre har jeg ikke rigtig Der bliver lyst. alt glowstone ned i lava. Godstil. Jeg tror Jeg ikke, det er burde særligt nok effektivt at gå herud. aktivere min fire resistance. Ah nej, lad være med det. Bare gem den. Det er Bare bedre. gem den. Hop ned i noget lava, og Ja, så prøv at se, om du kan nå at Brock, drikke har du den. styr på, har du, har du styr Wow. på timeren? Ja. Vi startede 42, vi er i gang i 2 minutter. Regel nummer 1 er, at man ikke snakker om timeren, når man spiller. Det er jo... Ja, den Wow. har jeg ligesom Jamen, hørt lidt før. Så skulle du jo have stået for timeren, så du er jo eksperten, ikke? Det er sandt. Hvad? Mosh? Gav svampe noget? Nej, Nej, det synes Saki var ypperlig. Nej, det er da en lorteregel. Man går ikke og samler svampe. Så kunne man jo bare komme ind med svamp og bone meal, og så bare gå helt amok med det i 20 minutter. Det ville jeg gøre fedt. Ja, men nu er det sådan, at man ser jo 100%, ikke? Og man bliver diskvalificeret, ikke? Men alligevel. Det glemte vi egentlig ikke inventory check, drengen. Fuck det. Jo, men trash han snyder. Ja, men hvis trash vinder, så blamer vi på. Ja, det hvis trash vinder, så er det snydt. Så er det snydt. Så er det kortet. Kører det trash? Det kører faktisk ganske udmærket lige nu, men jeg har det sådan lidt om, at... Ja, okay. Au, nu døde jeg næsten. Har du husket okay, en spand vand? Hvor satan, der var direkte nede der. Altså, du er sjov. Altså, du kan altså ikke forvente, at jeg har tid til at skrive lige dette sekund. Jeg har lidt travlt med MBM. Snakker du om? Forkortelser! Ja! Yeah. Til alle folk, der ikke ved, hvad MBM er en forkortelse for, så er det her Matrix Bedste Miner. Nu satte jeg min MBM bro. Jeg burde egentlig bare have enderpearlet, fordi jeg havde fire resistance. Det var dumt af mig. Det var rigtig dumt af mig. Der er ikke særlig meget glowstone lige her, hvor jeg er. Det er lidt trist. Gav glowstone mest? Gav glowstone giver 2, quartz giver 1. Men altså, jeg kører, Ej, jeg kører så skal jeg jo ikke efter quartz. Ja, men det er bare svært at finde glowstone hele tiden. Ja, for det første så skal du op, og hvis den der er en gas, der ser dig, så er du sådan lidt fucked, ikke? Ja, er der dem, der er buer med? Ja, det har jeg jo også, men altså sådan, du vil bare høre den der fireball sound, ikke? Og den bare lige kommer, og så bare ja, spreder alt glowstone er bare over lave, men jeg tabte lige halvdelen ned lige før, så det er lidt lige meget, man går efter det. Gør ligesom Crux, gå efter quartz. Regner med, at der er nogen, der dør den her gang? Altså, jeg vil sige, at jeg er lidt i tvivl om mig selv. Trash dør! Jeg er ikke så sikker i Nether.
Ja, det tror jeg sgu egentlig også selv. Så havde vi haft Kortas med, det havde været en 100% død. Altså, jeg er helt fuldstændig ved. Ja, ja. Kortas og netter, det synes jeg altid går galt. Okay. Jeg elsker virkelig, du ved, sådan en jysk connection, ikke? Er det jydenettet? Ja, men det... Jeg vinder, dreng, jeg vinder ikke. Ah, det er så sjovt, når det går dårligt for Crocs. Okay, jeg bliver altså lige nødt til at disconnecte, ikke? Hey! Jamen, så snyder han bare. Du kan se mig. Så snyder. Hvor er, altså, nu flashede jeg muligvis IP'en, så der må jeg lige blokke, men fordi jeg er så smart ikke at have Matrix IP'en som hidden. Åh, oh, hvor er det smukt. Jeg ved det godt, jeg ved det godt, dreng. Ja, nu, men hey, nu se det fra altså den nye side. Har I samlet noget glowstone? Jeg prøver, men det går ikke så godt. Altså, nu er jeg sådan lidt... Ej, dreng, jeg vinder ikke den her. Det, så er det kort. Hold. Så er det kort. Den eneste grund til, at vi ville have den her sæson, det var for Crocs. Nu ville han endelig tæve os. Nej. Jamen, jeg holder på, at jeg håber på, at Trash vinder, selvom det så ville være snyd. Så... Hvorfor? Så vores tre dobbelt vinder for helvede kan blive slået. Jeg tror ikke, det der monument nogensinde bliver bygget, før da jeg taber. Det er ikke mit eget monument, og der er ikke nogen, der gider bygge et monument med tre gange. Så bygger vi sådan nogle små skilte med vores sak i vand, og så bare sådan en kæmpe skilt. Jeg får virkelig de syste lagspikes til nede. Det gør jeg også. Ja, det er så musik i mine ører, det der, drenge. Det er en FPS-dræber. Måske bluffer vi, måske var det der disconnected. Ja, det er sikkert nok. Nej, men drenge, jeg vinder ikke. Det kan, så er det callet. Ja, nu, så er nu, hold. Holdt? Hvem er du, politiet? Fuck, det var dårligt. Du må ikke snakke mere. Jeg kan godt lide det. Åh, dreng. Jeg har sådan lidt i en blindgyde. Hvad, dreng? Går det godt med Quartzen? Hvordan kan man komme i en hvad? Går det godt med Quartzen? Jeg tror du sagde, det gik godt i brosen, tænker jeg så. Ja, det går pisse godt i brosen. Det er god stil. Jeg tænker, hvad snakker du om? Brosen er et dejligt sted. Men er der egentlig nogen af jer, der bygger i Quartz lige pt? Altså, jeg skal have færdiggjort min nethergang, så jeg mangler sådan en lille spole, men ikke det helt store. Jeg tror, det er vel primært dig, der skal have det, ikke? Men du vinder også, sikkert. Jeg ved ikke. Jeg bygger ikke rigtig Quartz i øjeblikket. Jeg overvejer at starte eller andet, men det er bare... Jeg kan bare skaffe så meget af det, for at lade mig bygge med det. Jeg går aldrig i nether sådan på den måde, for real, kan man sige. For real? Jeg tør ikke. Ej, du skal bare sætte en seng med dig, så er det... Ja, præcis. Bare sov et par gange. Sov frygten væk. Præcis. Åh, fuck. Jeg er gang med at bygge en platform over lavaen. Det er ikke så godt. Husk nu, Trash. Hvis du selv skal klare spillet, skal du bare tage sengen med igen og sætte dit checkpoint. Det er smart. Men det kender du vel også lidt til Saki, ikke? Jo, det er mega fedt. Det er mega fedt. Det var sådan, jeg fik mit første kill ind på Matrix. Ja. Okay. Jeg dræbte også mig selv med det. Højt diskforbrug er supercharger service. Måske jeg skulle afslutte den proces. Snakker du om? Det lyder som en dum idé. Hvorfor har du noget, der hedder supercharger service? Det ved jeg ikke, det var bare installeret. Vi har Windows 8, og så er det bare alle mulige fucked up apps, der bare er installeret. Nå, er det egentlig fedt, Windows 8, eller det bare... Ja, yeah, til alt andet end gaming. Så, ah, okay. Så det er fedt nok, fordi den skal jo binde en pro til, når jeg starter i gymnasiet. Så altså, ja. Der bliver den jo fed nok, men gaming... Nej, okay. Oi. Eller altså, den er fin nok til at game, men recording, det ja, der dør den. Der dør den. Minecraft er også sådan et lortespil, fordi at... Ja, det bruger den til jæve, altså. Det ja, det er det. Fuldstændig. Spørgsmålet er, hvor jeg nu skal hen. Jeg er sådan lidt... er der et kort slag? Åh, jeg røg lava. Fuck. Det var ikke fire resistance. Jo, men det er stadig ikke så rart. Nej, det varme lag. Stop, det er ikke rart. Jamen, det der var pisse belastende. Du skulle tage og komme forbi. Tag en tur i Lavaland. Drenge, jeg fandt lige ud af, jeg har glemt ikke også at extende min fire resistance potion, så de er kun 3 minutter. Det er smart. Jamen, jeg tog 3 med. Skide godt. Det... Jeg vidste ikke, hvordan man gjorde, så jeg jeg skulle også lige have en beamstone. Du skal bruge redstone. Black spike. Så altså, var jeg lige nødt til at låne lidt ned over til. Så min fire resistance potion synger lidt på sidste vers, ikke? Så man... Jeg har allerede ikke taget hul på den anden. Ja, jeg tror også, jeg har drukket et par stykker allerede. Jamen altså, jeg skal til min
Tredje. Jeg tager det bare sikkert. Hvorfor? Ej, jeg synes, jeg er gået lidt død. Finder I ikke noget? Nej, jeg finder aldrig... Altså, Sagi, man kan bare høre på dig, at det kører super godt for dig. Du har, ja, du har fundet, du har fundet sådan en kæmpe glowstone-vein, og du høster bare fuldstændig. Jeg er bare så bange for, at der står en anden nedenunder, fordi at jeg, det hele røber ned på jorden. Og så kan jeg lige se Trash bare komme løbende, og bare samme helt lortet op. Jeg har lavet sådan. Nej, hvorfor er det så meget glowstone på jorden? Dreng, det er kålet. Jeg tager sidste pladsen igen. Men næste sæson! Det bliver ikke en anden normal cave. På min stationær. Jeg tror, han bluffer. Ej, fuck, jeg glemte mad. Trash var jo super til at bluffe sidste sæson. Har du glemt sæson. Mad? Se. Nej, gas, det er gas. Okay, det kunne ellers være fucking fedt. Først fakler, og så mad. Åh, man skal passe en lille smule på med... Fald ned. Fald ned af. Nej, det er en dårlig. Ej, det siger du ikke. Tag du bare springende. Oh my god. De gaslyde der, de er dejlige. Det er bare så meget, ja, at jeg mange ports, der er mange glowstone, så jeg ved ikke engang, om det er særlig smart at gå efter glowstone. Altså, ja, jeg går ikke efter glowstone. Nu er det bare spørgsmålet, er det værd at investere tid i at afslutte en proces, eller... Nej. Nej, bare blive ved med dig. Væk, mand. Jeg tror ikke, jeg kom der. Det var irriterende, fordi den Matrix-video, jeg recordede i går, den var fin nok, men det var så også oven på toppen med nether, så det kunne godt være, at der er... Bare gå derop, og så mine derop. Ja, der er masser af quartz derop. Masser. Jeg hader at være nether, meget, hader. Det kan I se meget mere af på min kanal. Aaaaah, GAST! Og det var jeg heldigvis ikke mødt så mange af endnu, jeg tror kun, jeg har set én. Ja, jeg vil gerne lige have dræbt den inden. Jeg har også kun set én. Jeg havde ikke set nogen. Åh, det ninja shot der, jeg kunne ikke engang se den, og så fik jeg den alligevel. Tror det er godt, vi ikke har soltaget, men jeg står lige i en. Det er sjovt at prøve at netherrack det også selv. Jo, det var mega fedt, jo. Jo. Du må bare løbe frem og tilbage med en netherrack 20 minutter. Så skal du bare, og så bare gå fuldstændig amok. Nej. Og fyrer man den bare af. Nu siger man, at Trash, han skal ikke organisere det her, for så kommer han op med et eller andet fucked up wingsystem. Drenge, synes I ikke, vi skal køre only dirt og koppelsæsonen næste gang? Og drenge, rotten flæsk giver også point. Jeg overvejede faktisk lidt at foreslå for sjov, om gas tiers også skulle tætte. Men det var ikke så meget mining. Det kunne være fedt nok med, at det ikke er noget med mining at gøre. Nej, det er det. Vi laver nok sådan, vi kan lave sådan en custom sæson. Sådan en virkelig, virkelig custom sæson. Ja. Jamen jeg tænker, vi kører måske sådan en, hver tredje sæson, så kører vi måske sådan en lidt special, ikke? Så må vi se, hvad vi finder på. Du, Grox, hvad siger tiden? 10 minutter. Det er rigtigt, der har tid på. Eller 11 minutter. Jeg gik faktisk, manede quartz i går, så jeg har... Så du er til skarp træning, eller hvad? Ja, jeg behøvede ikke at lave fire resistance på. Da jeg loggede ind på serveren, havde jeg faktisk alt, hvad jeg behøvede. Fordi at jeg bare var midt i en quarter-ton. Nej, jeg havde også forberedt mig. Shit, der er sgu da en gas, der siger... Fuck! Hvad så Trash gør det? Han lyder til at have det sjovt. Jamen, der var bare lige en, der kom og overraskede mig. En cast, eller hvad? Ja, det må man sige. Nå, så har jeg ikke mere fire resistance. Så kører det. Altså, hvordan kan du allerede bruge... Jeg kører kun på min anden. Jamen, du har også er den ikke 8 minutter? Nå ja, okay, min fejl. Bare kør rundt i det. Altså, jeg havde kun det, der svarer til 9 minutter. Men gas tiers, de tæller det gør. Nej. Det vil så være tæller, ikke i der tid, men... Ja, hold. Nu skal jeg ikke noget kort tæller. Det er ikke tællet. Bedre bare, når det ikke tæller. Nej, ikke brænd min kortsblok, nej! Jeg kan høre en gas. Det er godt. Hvor var det bare fristende, at skal mine alt det der glowstone, ikke? Hvis man nu ikke sådan ligesom døde. Jeg står og miner glowstone. Nej, Saki. Det er Saki Holst. Øj, hvad er bare siden den? Ej, jeg har fundet sådan et rimelig godt sted, hvor der er ret flat, og så er der masser... Hold nu bare din kæft, tak. jeg fornemmer lidt, at jeg har tabt den her. Jeg tror, Trash tager den. Velkommen i klubben. Ej, jeg tror faktisk også, Trash tager den. Du var så fucking bluffet sidst. Du var sådan, at jeg har ikke fundet noget som helst overhovedet. For jeg kræftede med flere diamonds. Jamen, jeg vil da gerne indrømme. Jeg har da fundet lidt, altså. Altså, Trash, jeg vil nødt til at spille. Hvor mange stack quartz har du? Jeg har ikke kigget. Det spørger jeg ikke. Nå, det var ikke til mig. Okay, altså, det er ikke så mange, hvis jeg skal være ærlig.
det blev bedre. Jeg lægger ikke så meget længere. Yay! Men jeg kan sige, at jeg fylder min inventory op nu. Hvad? Jeg kan sige, at jeg fylder min inventory op nu. Ej. Stop, Tøjs. Er det det? Og vand og torches og hvad du... Aller drenge, det kan godt være, at jeg ikke vinder Matrix bedste miner, men jeg vinder kraftet med flest dislike på video, for med det lag, jeg har. Nå, jeg synes, jeg havde fandme meget lag i starten, men okay, jeg synes... Okay, der er en gast. Hvad siger du lige til, at jeg skyder min pil lige ind i dit øje? Hvis der jeg vinder igen, så bliver vi nødt til den næste person, vi får ind på serveren. Det skal være en, der er rigtig god til at mine, som bare smadrer mig. Men det er jo ikke svært, du er bare heldig. Det er teknik, maiden. Hold kæft. Det er talent, undersæt. Og så måske fordi, altså... Måske hvis du havde haft fakler med sidste også trash, det ville måske have hjulpet dig lidt, og hvis jeg havde... Du havde også... Du havde Interpulse med, Saki, du havde Interpulse med. Du fucking snød sidst. Interpulse er lovligt. Ja. Men du havde flere mere gear end vi andre. Det går ud på det her, det gælder om at komme så hurtigt frem og tilbage til alle stederne, så man ikke står... Det var det guld, du tog der i starten i den der ravine, ikke? Det gav bare alt den selvtillid, så du kørte bare med klatten. Rigtigt, jeg følte mig ret OP, da jeg ramte det. Ja, men du var fucking... Crux, du var sgu da også heldig, der var en creeper, der sprang ned til noget diamant. Shhh, det skal vi ikke snakke om. Jeg troede faktisk, du havde fucking meget diamant sidste gang. Jamen, jeg fandt diamant to gange, men det ene sted var der kun én diamant, du var lidt nederen. Jeg kan se en ghast. En ghast. En ghast. Wingardium Leviosa. Det er Harry Potter, sådan, som sagt, jeg synes, det er fuck. Gay. Harry Potter er nice. Jeg har ikke set Harry Potter, så jeg ved ikke, om det er gay. Jeg har kun set de fire første film. Jeg har set dem alle sammen. Ja. Oj, ghast skyder mig. Så jeg læste bøger. Oj, det kunne være så der. Klasse, hvis Saki Kane er død nu. Ja, hvis Saki Kane er død, fordi... Det kunne lige make mig dag. Vi har også gjort det på nuværende tidspunkt, men vi laver nok sådan en Facebook-ting. Både med hvem vi tror, der vinder, og hvem der tror, der dør. Og der er ingen, der siger, Saki Kane dør. Det er der jo ikke. Nej, Saki er jo også... ikke som tredobbelt vinder. Saki er også pro-Minecraft. Det er faktisk ikke så tit, jeg dør i Minecraft. Det bliver faktisk interessant, Trash. Men hver eneste gang, jeg dør, så mister jeg alt mit stof. Hey. Det er ikke sådan, at jeg får noget igennem. Jeg ender pøllet ind i en fucking mini pigment zombie med to hearts. Den slog mig ihjel, tog alt mit gode stof, og jeg kan ikke få det tilbage, fordi det er sådan en baby ting. Det er good luck, ikke også? Ej, den er heller ikke heldig. Ej, ghast here. Fuck, hvor nice. Den kan jeg prøve at beholde, så kan jeg lave regen potions. Yay! Jeg har også en ghast here. Så er det nu, vi skal installere det der ultra hardcore plugin. For nu kan jeg lave regen potion, drenge. Det bliver også hyggeligt næste gang, vi skal spille ultra hardcore. Jeg er sgu lidt nervøs nu, hvor det er solo. Er det, jeg sagde mig også fordi, at spillet er blevet så fucking svært. Men altså, jeg... Altså, jeg har aldrig spillet det før, så skal vi spille mod sådan en som Sebert. Altså, jeg tror, Sebert, han... jeg tror faktisk, han vinder denne gang. Jeg tror, han dør til alle mobsene. De er blevet gjort hjernedøde svære mobsene. Altså, hvis vi tænker at spille bare om caves, ikke? Så... Der døde Sebert en del til... Det gjorde jeg så også, men det var Miss Creeper, der sprang i luften, og så skreg jeg som en lille pige. Men... Bortset fra det. Kirk, den har en dejlig okay. Jeg tænker bare, skal vi have soda med i år? Det tror jeg ikke, når det svarer. Vi skal ikke have en gæst med, så det rent faktisk en af os, der vinder. Ja, jeg tror det er ikke. De to ja, det er ikke, sjovt, når vi tager gæster med. De vinder nej, altid. Nej, de vinder altid. Nej, jeg tror, at sidste års sæson, det var nok mere Sebert. Ja, det tror jeg også. Tror jeg, det var ham, der fik flest. Men det gode er ved en single sæson, det er, at man ikke ligesom har nogen, man skal fodre golden apples til. Altså, hvis man nu selv er rimelig high på hearts, og så... Jeg spillede ikke særlig god sæson sidste gang. Så tror jeg, nej. Jamen, vi var på hold sammen. Altså, jeg må sige, I havde ligesom et ret godt hold, ikke? Men I formåede ligesom at... Ligesom jamen, vi fuckede det helt op. Ja, det var, vi skulle pvp allerførste gang, vi fuckede det helt op. Ja, jeg var også bare super god, ikke? Og så Seber, der kommer der med en bue. Jeg har muligheden for at hoppe ned på noget land eller i noget vand. Hvad vælger jeg? Vand? Den smarte mulighed. Typisk mig. Nu har vi snakket udenom et stykke tid. Hvordan går det? Jamen, jeg er ikke god til multitasking. Det er min undskyldning. Jeg fornemmer lidt Crocs'en. Der var en pick, men jeg var lige ved at slå på. Bare gør det. Altså faktisk helt seriøst. Min Siltouch pick er ikke så ved at løbe tør for durability. Så det er super. Den er ikke god. Den er knap nok kommet i gang. Og jeg sidder fast i en blok. Men jeg har så også et fisk papir og en blækken 3 på min. Men vi slutter også om 2 minutter, så... 3 minutter. Shit, seriøst? Ja, 2 minutter. Ja.
Okay, så smider vi det der, det der. Vi startede med 43, og den er... 19.01 lige nu. Så er det godt, Victor Souls er med det der sagt med meget af. Ja, det er billige point. Så ligesom Iron sidst. Ja, men det er endnu værre med Sultan jo, fordi du bare kan tage en shovel og så bare holde i bund. Ja, men Netherrack er endnu værre, ikke også trash? Ja, det er en lort idé. Vi kunne måske godt have kørt noget. Du kunne også bare collecte airblocks, haha. Vi kunne gøre det andet med kister i Nether Fortress eller sådan et eller andet. Det sjove ville være, det sjove ville være, hvis vi også tog Golden Ingots med, fordi så skulle vi ud og nakke zombie pigmen, og så ville der helt sikkert være et par stykker af os derude. Hjælp, drenge! Så ville det der lukke ud trick ikke være så dumt. Lige starten bare slå på alle sammen, og så, nej, jeg har en driver-fejl. Og vente til alle sammen var døde. Nå, ja, det var altså, så er det fikset. Det er det, der hedder god stil. Så skal vi nok bare have et andet navn. Alle drenge, jeg glemte altså at lokke koordinaterne til det der sted. Så nu må vi se, om vi får. Ja, jeg har taget det. Nej. Okay, det er godt. Åh, tak. Der var ikke så meget vigtigt ved det der sted. Proks, det er nej, men så vi lige har et sted at møde, ikke? Jeg er faret vildt i går, ikke? Altså, prøv at tænke på min fancy nether rack base ting, jeg byggede. Det er den er pæn. Den er pæn. Der var ikke engang nogen signs. Nej, men jeg var sådan lidt... Ja, nu finder jeg ikke noget. Det var sådan, da du skrev, hvad var det, klokken 5 eller sådan noget, er det ikke i dag, der er MBM, og så er jeg bare sådan lidt, jo, det er det. Ja, jo, men fordi jeg havde, skal vi livestream her lige om lidt, og sådan noget, det var sådan lidt småstresset, og skal, hvornår skal jeg spise, og sådan noget, så, oh fuck. Skal ja. Vi også det her, men det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Hvad hvis jeg vinder? Eller så er nej! Dog, det livestream der. Det er rigtigt. Ja, jeg plejer ikke at være den vildeste rager. Det er mig. Fuck, der er gæst. Okay, der er gæst. Nå, dreng, vi slutter om 10 sekunder. 10 sekunder, okay. 10 sekunder. Du må sige stop på slaget, for jeg er lige i gang med at mine noget. Jamen, jeg har ikke sekundviser på, men okay. Så vi siger 3, 2, 1, stop! Inventory check! Inventory check! Hey, jeg fik noget magma cream. Så ses vi bare, når vi er tilbage på koordinaterne. Det gør vi. Bye bye! Så er vi tilbage på talt sammen, og vi skal have fundet ud af, hvem der har vundet. Vi ved det ikke selv endnu, fordi at, vi synes lige, at vi vil få det på cam, vores reaktioner, vores fordi at... Altså, jeg ved godt, hvis jeg taber, så kommer jeg til at rage lidt og slå lidt på folk og sådan lidt, men Trash, vil du starte? Det vil jeg gerne. Jeg har fået 654 point. Okay, jeg har fået 760 point. Get on my level 1189. Fuck dig! En hund, man. Jeg følte, det gik godt. Skyd ham ned. Skyd ham ned. Ja, fuck det dig. Hjælp! Ej, for kylling. Nej, okay. Det er bare mig, der er en kylling. Det er ikke. Don't trash. No. Don't. I det mindste var det en anden plads. Det er altid noget. Ja. Nå, skal vi så ønske vores 4 dobbelte vinder i MC? Okay, fordi at jeg har vundet, så må I godt beholde jeres items. Nej, hvor er det. For ellers gider I sikkert ikke spille med mig. Så I må godt beholde alt, hvad I har fået. Prøv at høre, i sæson 5, ikke også? Det bliver en almindelig cave-sæson. Og der giver jeg alle sammen. Så tror jeg, jeg har en chance igen. Jeg snakker med Nufi om at få udviklet det der usynligt X-ray, ikke også? Og så og så er jeg ellers bare klar. Men tak for spillet, og tak fordi dem, der sad med. GG og Trash, kom her. Mange tak til mit armor for snart at være gået i stykker. Min Silk Touch pickaxe er også bare super. Vi ses næste gang, vi laver et sammen.